Vi er på vej med en drikkedunk til dit barn. Drikkedunken er en jubilæumsgave til alle skolebørn i Holstebro Kommune. Tag din nye jubilæumsdunk med til skolernes motionsdag i Holstebro den 11. oktober. Vi står klar til at fylde op med rent vand lige fra hanen, og så en lille overraskelse.